Velkommen til. I den her lille meditation vil jeg gerne invitere dig til at møde det, der nu er på færde inde i dig lige nu. Om det er uro, eller angst, eller stress, eller svære følelser af den ene eller den anden art, så skal vi i den her lille meditation ikke andet end at møde det. Og være med det så rent vi nu kan. Uden at ville noget med det. Så du kan lukke øjnene. Og du kan lade dig selv lige lande i din krop. Måske mærke dine fødder mod underlaget. Du behøver ikke at ændre på din vejrtrækning. Bare lad den være, som den er. Der er i det hele taget ikke noget, du skal ændre lige nu. Meditation handler ikke om at ændre noget inde i os. Hverken tanker eller følelser eller kropsfornemmelser. Tværtimod, så handler det om at møde det. Så prøv at lade din opmærksomhed finde vej derhen, hvor smerten viser sig i dig. Det kan være brystet, eller solar plexus, eller maven. Det kan være, der er en sitren i kroppen, eller en spænding i brystet, eller bare sådan en urosfølelse. Men prøv at se, om du kan nærme dig det, uden at ville fikse det. Prøv at se, om du bare i den her meditation her kan være villig til at opgive håbet om at ændre den her følelse. Prøv at se, om du kan være villig til at opgive håbet om, at den nogensinde vil forsvinde ud af din krop. Prøv bare at nærme dig følelsen, så rent du kan. Læg mærke til, om du fortæller nogle historier om følelsen. At den ikke burde være der, at den er ubehagelig, at den har været der lang tid. Vi fortæller tit alle mulige historier om den smerte, vi har i os. Og det kan være berettiget, men lige nu, i de her minutter, vi har sammen, så prøv at slippe den historiefortælling. Eller i hvert fald læg mærke til, om du fortæller historier. Prøv at møde den følelse, der nu er det i dig, så rent som du overhovedet kan. Prøv at fortælle følelsen, at den er tryg her hos dig. At du ikke vil noget ondt. At du ikke vil have den til at gå væk. Prøv at fortælle den, at du faktisk bare gerne vil forstå den. Og på den måde, så prøv at lægge mærke til, at du faktisk ikke fjerner dig fra følelsen, men vender dig mod den. Tit så fjerner vi os fra
de svære følelser. Vi undgår dem. Vi bruger alle mulige strategier, bevidst eller ubevidst, for at undgå de smertefulde følelser i os. Men lige her, der gør vi noget radikalt anderledes. Det kræver mod. Men det mod, der har du. Vis følelsen, at den ikke er uønsket. At den ikke behøver at skjule sig. Prøv at forestille dig, at du sætter dig ned ved siden af følelsen. Ikke over for den, ikke konfronterende, men ved siden af den. Ligesom når man sidder på en bænk sammen, eller man er ude og kører i bil sammen. Og så prøv at spørge den, hvordan er det egentlig at være dig? Eller er der noget, jeg ikke ved om dig? Er der noget, du synes, jeg bør vide om dig, som jeg ikke har vidst? Prøv at lytte til den. Som du vil lytte til et barn, der fortæller om, hvordan det har det. Uden at dømme. Uden at have travlt. Du kan eventuelt bare pause mig, hvis du har brug for mere tid. Du skal ikke tænke over at fabrikere et svar. Du skal ikke engang tænke over, at svaret skal komme i form af ord. Prøv bare at give slip på den kontrol. Bare lad følelsen svare på den måde, den nu har lyst til at svare på. Alene det at stille spørgsmålet, det viser, at du er villig til at møde følelsen. Vores smertefulde følelser, uanset om det er angst eller depressive følelser eller stressfornemmelser i kroppen, er her ikke for at skade os, selvom det nogle gange kan virke sådan. De er her for at prøve at hjælpe os på deres egen smertefulde måde. Men når vi nu ved det, når vi nu ved, at hensigten er ikke at skade os, men at hjælpe os, så kunne man jo prøve at spørge, hvad er det egentlig, du gerne vil beskytte mig mod? Hvad er det egentlig, du gerne vil have, jeg skal se? Og prøv at mærke, at den måske bærer på noget vigtigt. Det kan være, at den bærer på noget, som du engang ikke kunne rumme alene. Men som du nu, der hvor du er nu, er i stand til at se på. Og husk, at det her handler ikke om at ændre den følelse. Det handler ikke om at få den til at gå væk, eller
på nogen måde ændre karakter. Og selvom den måske stadig føles smertefuld, og selvom du måske heller stadig ikke helt forstår, hvad den vil, hvad dens motiv er, så prøv alligevel, om du kan åbne op for muligheden for at lade en lille smule taknemmelighed tage plads. Se om du kan lade en lille smule taknemmelighed nærme sig den svære følelse. Med en tak for, at følelsen prøver at hjælpe dig. Om du kan møde følelsen helt rent med en lille smule taknemmelighed. Og prøv at mærke lige der, hvor taknemmelighed og den svære følelse mødes. Hvad sker der der? Lige det møde. Tak for, at du prøver at hjælpe mig. Og du kan jo spørge følelsen, hvordan det mon er for den at være her. Nu hvor du ikke afviser den mere, men faktisk takker den. Hvad gør det ved den? Prøv at lægge din hånd der på kroppen, hvor du mærker den her følelse mest intenst. Som om du giver følelsen et kram. Eller i hvert fald rækker ud efter den. Og viser, at du gerne vil møde den. Og stille siger til den: jeg er her. Jeg er her sammen med dig. Måske kan du mærke, at der er lidt mere plads omkring følelsen. Og måske kan du nu også nærme dig følelsen endnu mere. Måske kan du endda tillade dig selv at smelte helt sammen med følelsen. Hvad er der i hjertet af den følelse her? Helt inde i kernen, når vi åbner for den. Virkelig åbner for den. Uden forbehold. Uden at ville have den til at gå væk. Uden at ville beholde den. Uden at ville ændre den. Hvad er der så inde i hjertet af den? Hvad gemmer den på? Hvad kalder den på? Prøv at spørge den, hvad den har brug for nu. Og igen, lad være med at tænke dig til et svar. Lad være med at forvente, at svaret skal komme i ord, men måske det kommer som en stemning i kroppen, eller en fornemmelse, eller et billede.
prøv at se for dig, at du giver den her følelse lige præcis det, den har brug for. Lige præcis det, den længes efter. Du tilbyder den den hjælp, som ingen før har kunne give den. Ingen fra verden udenfor har kunne give den. Ingen genstand eller handling eller event af nogen slags udefra har kunnet tilbyde den følelse, lige præcis det, som du tilbyder den lige nu. Det kan være det første gang. Tit er det sådan, at i hjertet, selv af de allermest besværlige følelser, selv i de følelser, som vi synes er allergrimmest, allermørkest, allermest rædsomme og frygtsomme. Selv i hjertet er den dybeste frygt. Når vi møder det, som vi gør her nu, uden modstand, så gemmer der sig en uendelig kærlighed. Et uendeligt lys, som vi bare ikke har kunnet se. Som vi har undgået. Og jeg siger ikke nødvendigvis, at den følelse her bare har transformeret sig med et trylleslag til at være uendelig dyb kærlighed for dig. Men måske har du mærket, og måske kan du være nysgerrig på, at den er noget andet, end det du troede den var. Og du kan få et lille glimt af, hvad den egentlig gemmer på. Og muligheden for, at den faktisk vil dig noget godt. Det er en side af dig, som endelig får lov til at blive set og forstået. Vi tager alle de labels af den, som den før har været svøbt ind i. Al den modstand, du har bygget op mod den, måske gennem år. Den får lov at være en del af helheden. Af totaliteten. Vi udelukker den ikke. Vi diskriminerer den ikke. Den er med her. I det samlede billede af, hvem du er. Så lige nu kan uroen, angsten, sorgen få lov at smelte sammen med alt det, der er roligt. Med alt det, der er stærkt i dig. Med alt det, der er sårbart i dig. Det kan få lov at eksistere i dig. Frit og let. Det er alt sammen dig. Du har åbnet op for noget utroligt værdifuldt. Du har set noget utroligt værdifuldt.
Måske det sted, hvor du sidst forventede at se det. Når vi opgiver kampen med os selv. Når vi ikke længere kæmper mod det, der er svært inde i os. Eller kæmper for at undgå det. Så opstår der en fred inde i os. Ikke fordi de svære følelser er væk og ude. Men fordi vi ikke længere vender os væk fra dem. Det er en fred, der er meget, meget dybere end den overfladiske fred. Det er en fred, der er meget, meget dybere end den fred, der kan påvirkes af følelser og tanker. Det er en fred, der også rummer ufred. Det er en fred, der er så stor, at den også rummer angst og frygt, smerte. Alt det får lov at eksistere i den her fred. Den her fred, den udelukker ikke noget. Alt får lov at være i den her fred. Måske kan du lade det brede sig til hele din krop. Måske kan du lade det brede sig ud over din krop. Til det rum, du sidder i. Måske kan du lade det brede sig ud over det rum, du sidder i. Hvor langt kan den her fred egentlig strække sig? Har den en grænse? Den her fred er ikke noget, som vi har skabt her, du og jeg. Den her fred, den er altid i dig. Den her fred er det, du er. Den kan ikke tages fra dig. Ikke af nogen følelse, ikke af nogen tanke, ikke af nogen tilstand. Alt det er bare forbipasserende gæster, der kommer og går. Den her fred, den ligger i dig. Altid. Vend tilbage til den, så ofte du kan. Og vid, at de smertelige følelser i dig ikke er en modstander til den her fred, og aldrig kan være det. De kommer på besøg, og du har nu en anden måde at møde dem på.